Hej og velkommen til Cykeltossen. I dag skal jeg vise jer en lille ting. Jeg skal skifte til en mountainbike styr. Jeg er jo stor raceface fanatiker, og jeg har jo en stor passion for at opgradere og gøre lidt ved, som folk de siger. Og jeg vil gerne dele med jer det nye styr, jeg skal på, og det vil glæde mig at se og høre, hvad I synes om produktet, det hedder Raceface, som jeg er stor fan af. Jeg har styret her i indpakningen, som er faktisk lidt bredere end det, jeg kører med nu. Jeg tror, det er 1,5 eller 2 cm bredere. Den kommer jo selvfølgelig i en lækker indpakning, som kommer lidt mere, men der er taget noget af. Det er sådan noget pap her og noget, som man mærker og sådan ting der. Men nu kører vi. Nu tager vi den af. Det er simpelthen så spændende. Det er ligesom juleaften. Det er super fedt. Pak ud. Åh, det er så lækkert det her. Ja. Så er der sådan det her. Væk. Og så ser jeg noget klistermærke her på. Hvad er det for noget? Det står et eller andet, jeg kan læse. Det er lige morgen. Her er den. Det er altså nogle lækkerier, der er. Du kan se her, når man holder. Holder lige sådan her. Den har en lille knæk her. Som mange andre styr også har, men den har lidt mere end det, jeg har i forvejen. Så det minkler en lille smule op. Man får lidt en sådan en off-road, downhill fornemmelse af det. Man kan godt få noget mere, men jeg synes det her, det tror jeg passer til mig. I forhold til, at jeg egentlig kun kører trail og ikke downhill. Det er en væsentlig forskel, men det vil godt komme ind på en dag, hvor vi snakker lidt trail, når jeg tager med ud på banen. Så I kan se, hvordan en trail ser ud. Altså, vi har jo noget af det her sten, der er herude, faktisk i min baghave. super lækker spor, der er derude. Jeg har ikke været der mange gange, men jeg kommer til at være der mange gange. Og specielt nu her i vinteren, når jeg ikke kører på landevejen. Så det skal I med ud at se. Men lige nu, der står jeg og pakker ud her. Jeg fjerner lige den her. Sådan. Følg med, når jeg monterer den nu her, og så... Jamen, altså, jeg er helt vild med det her. Og farverne og det hele, altså, prøv at se. Det er... Jeg vil ikke komme her og sige, at det ikke er lir. Det er lir. Fedt. Ja. Vi hopper over på cyklen. Nu har I monteret styret, og nu er det jo igen tilbage at komme ud på sporet og tage en tur på det.
Jeg synes faktisk, det gik ufatteligt nemt, og det var super, super, super lækkert. Jeg er ikke den største cykelhej-mekaniker. Jeg har jo cykelstjernen til det, som er Mr. Wizard, som vi kalder ham. Ja, han kan. Brænder jeg sammen med noget, jamen så ryger det op til ham. Sådan som det styr der, det kan være indstille og montere og skifte og sådan noget. Det er bare, man skal passe på at ikke spænde det for meget og ikke for lidt. 5 Nm max. Har jeg ladet mig fortælle. Står lige og kigger på den her. Jeg synes, det ser mega godt ud. Jeg har nogle andre projekter også, der er grønt, som jeg skal have filmet til jer. Ellers er det ikke andet at sige, kan I have en god dag, og nu vil jeg nyde en kop kaffe, inden jeg skal på arbejde. Det er tidlig morgen. Jeg kunne simpelthen ikke vente med at lave det. Det klør i fingrene, når man får noget nyt, og det skal monteres, og det skal prøves af. Og det er bare fedt. Så, ja. Men kan I have det, og have en god dag.